Hej hej. Jamen, så ønsker vi velkommen til Hørsholmhallen, hvor dagens kamp foregår mellem Hørsholm og Sisu. Det er jo nu et opgør, vi har her. For Hørsholm så har sæsonen budt på en hel masse op- og nedture. Og i dag skal holdet forsøge at rejse sig mod Sisu, som også har haft en op- og nedsæson. Desværre uden sejr så langt. Men i begge kampe mod Hørsholm, så har det spillet helt klart sit aller bedste spil. Hvis vi kigger lidt på holdene, så kan vi starte med gæsterne. De stiller med spiller nummer 4, Iben Bendix, spiller nummer 6, Maja Mishem, spiller nummer 7, Asta Rønshov, spiller nummer 8, Josefine Hoppegaard, spiller nummer 10, Katrin Minde, spiller nummer 11, Spyedula Kazansi, spiller nummer 12, Asta Jakobsen, spiller nummer 13, Karoline de Klommeren, spiller nummer 14, Asta Blauenfeldt, spiller nummer 17, Amalie Bessemann, og spiller nummer 18, Michaela Borg. Og coachen er, som altid, Feni Kafantari, og assistant coach George Sogliotis. På Sørlsom har vi et lidt reduceret hold. Det er flere på holdet, som ikke spiller i dag, desværre. Men heldigvis så har vi spiller nummer 4, Sandra Winkel, spiller nummer 5, Elisabeth Brynov, spiller nummer 6, Christine Risager, spiller nummer 7, Rebecca Dam, spiller nummer 8, Ida Lacour, spiller nummer 9, Jesfine Thulin, spiller nummer 10, Katrine Hornemann, spiller nummer 13, Lisa Thames Mikkelsen, spiller nummer 14, Clara Madsen, og coach er Jesper Krone, assistant coach Tuit Høg. Og det vil altså sige, at hos Hørsholm så er det nogle af de rigtig store spillere, som ikke kan komme med i dag. Blandt andet Grit Ryder og Anne Hæ. Og Alberta Frisch er desværre også syg i dagens kamp. Det bliver en spændende kamp. Vi håber, vi kan byde på rigtig, rigtig god underholdning her fra Hørsholmhallen i dag. Vi er lige ved at starte. Vi kan også nævne, at dagens dommer er første dommer Jonas Bille, anden dommer Peter Råhav og tredje dommer Markus Blok Jensen. Det er jo to hold, som har mødt hinanden rigtig, rigtig mange gange før, så vi regner med, at det bliver et rigtig hårdt opgør. Det håber vi i hvert fald, at det bliver en rigtig spændende kamp. Vi har starter på begge hold. Hos Hørsholm er det spil nummer 5, Elisabeth Brynov, som er sponsoreret af Unik Optik. Spil nummer 6, Christine Risager, sponsoreret af WH Invest. Spil nummer 9, kaptajn Josefine Thulin, sponsoreret af Dalborg Supermarked. Spil nummer 10, Katrine Hornemann, sponsoreret af House of Yoga. Og spil nummer 13, Clara Madsen, sponsoreret af BP Byg. Og det er så Hørsholm, som vandt hopbolden til at starte kampen. Og der har vi dagens første fejl. Den er på spil nummer 4, Iben Bendix. Og det er Christine Risager, som får to skud. Jeg kan også nævne, at starter hos Sisu, det er Iben Bendix, kaptajn Josefine Hoppegaard. Spil nummer 12, Asta Jakobsen. Spil nummer 14, Asta Blauenfeldt. Og spil nummer 17, Amalie Bessemann. Og vi ser, at Christine Risager scorer på sin første straffe. Og det gør hun sikkert også på nummer 2. Så er kampen i gang. Og der var det Iben Bendix, som afleverede et skud, som hun misser. Og der er det spil nummer 12, Asta Jakobsen, som blev fejlet på vej til kurven. Og der bliver hun af spil nummer 9, Josefine Thulin hos Hørsholm. Det er Josefines første fejl. Og det vil sige, at Asta skyder to straffe. Og der scorer Asta sit første mål for kampen. Det er 2-1 til Hørsholm. Der er det Josefine Thulin, som skyder en træer. Den misser hun. Og det er Asta Blauenfeldt, som tager retur for Sisu. Og Asta Blauenfeldt skyder en træer for Sisu.
Der har vi Elisabeth Bryner, som scorer sin første træer for kampen. Elisabeth, hun er sponsoreret af Unik Optik. Der kommer det først en rigtig, rigtig flot retning af Amalie Bessemann, men så ryger bolden over på den anden side, og dermed er det backcourt, og det er Hørsholm-bold. Og den er Asta Blauenfeldt, som snapper. Turnover til Hørsholm, og 2 point til Asta Blauenfeldt. Skud ud ned. Og der er det igen Elisabeth Brynner, sponsoreret af Unik Optik, som scorer 2 point i det skud, hvor vi jo går ud. Det var Amalie Bessemann, som forsøgte sig på en træer for Sisu. Den misser, og Asta Blauenfeldt har bolden. Det var Josefine Hoppegaard, som forsøgte sig på skud i det skud, og går ud. Hun misser, og Hørsholm har bolden igen. Der er det Josefine Tholin, som skyder en træer, og hun rammer. Josefines første træer. Josefine er sponsoreret af Dalgaard Supermarked. Og der er det turnover hos Sisu. Josefine snapper bolden. Det er Elisabeth Bryner, som har bolden, som kommer op. Der er det Sisu, som slår bolden ud over sidelinjen. Der er stadigvæk Hørsholm bold med 7 sekunder tilbage på skudordet. Der er det Elisabeth Bryner, som skyder igen. Hun misser. Men så Klavner snapper bolden fra Iben Bendix. Misser desværre sin layup, og Sisu har bolden igen. Det er Clara Madsen, som blokker bolden, når Amalie Bessemann går på sin layup. I stedet for er det Christine Riesager, som har bolden på vej ned, og hun blev fejlet. Og det bliver hun af spil nummer 4 i den Bendix, der er hans anden fejl. Og det er Hørsholms bold i siden. Vi får en udskiftning hos Sisu. Det er Michaela Borg, som kommer på banen. Der er det Josefine Tholin, som går mod kåen. Der er det Clara Madsen, som forsøger at skyde. Hun bliver blokket. Og der er Sisu, som tager bolden. Josefine Hoppegaard, som misser sit skud. Hørsholm har bolden igen. Christine Riesager skyder en træer. Hun misser. Og Sisu tager bolden.
Og der er det Amalie Bessemann, som tager rebounden efter et mistet skud. Hun blev fejlet. Det gør hun af spil nummer 9, Josefine Tholin. Det er Josefines anden fejl. For udskiftning på begge sider. Hos Hørsholm er det Ida Lacour, som kom på banen. Og hos Sisu er det Caroline de Klammern, som kom på banen. Og det er Amalie Bessemann, som skyder 2 straffe for Sisu. Og Amalie scorer på sin første straffe. Og hun scorer sikkert på nummer 2 også. Og det står... Og det står 9-8 til Hørsholm. Ida Lacour skyder en 3'er. Den rebound er det Elisabeth Brynner, som tager. Og så en af Hornemann skyder også en 3'er og rammer. Katrines første 3'er for aften. Første scoring for hende. Og Katrine er sponsoreret af House of Yoga. Der var det Mikael Borg, som skød og mistede den 3'er. Der høres om, som ender med bolden. Katrine Hornemann skyder en 3'er igen. Åh, mister så vidt det er, og det er... Sisus Caroline de Klammern, som tager rebound. Det gør hun relativt tit. Hun har 7,42 rebounds i gennemsnit. Og gør det rigtig godt på den front i ligaen. Og en aflevering til Amalie Bessemann, som scorer for Sisu. Og det står 12-10 til Hørsholm. Og der er det Christine Risager, som scorer sit femte point for i dag, sin første 3'er. Og Christine, hun er sponsoreret af WH Invest. Og der kommer den fejl på Hørsholmen. Det er spiller nummer 14, der er Clara Madsen. Det er hans første fejl. Vi får udskiftning til Hørsholm. Det er Sandra Winkel, som kom på banen. Sandra er sponsoreret af Generationernes Campus. Og det er Sisu Bold under kåen. Og det er Sandra Winkel, som slår bolden ud over sidelinjen. Og dermed så er det Sisus Bold igen. Det står nu 15-10 til Hørsholm. Lille føring. Og det er Asta Blauenfeldt, som skyder en 3'er. Hun mister. Og Hørsholm får bolden. Og der er det Ida Lacour, som smider bolden ud af sidelinjen. Turnover til Hørsholm. Og Sisu Bold. Og der er det Elisabeth Brynner, som igen tager bolden. Det bliver en usportslig fejl på Sisu-spiller nummer 18, Mikaela Borg. Og det vil sige 2 skud. Og bolden i siden for Hørsholm. Det var Mikaelas første fejl. Og det er Elisabeth, som skal skyde 2 straffe. Elisabeth er sponsoreret af Unik Optik. Og Elisabeth sætter begge sine straffe, og fordi det er en usportslig fejl, så får Hørsholm bolden.
Det er Elisabeth Brynner, som skyder en træer. Hun misser. Der hører som ender med bolden igen. Der er det Sandra Winkel, som skyder for Hørsholm. Og det er Sisu, som får bolden. Michaela Borg, som driver mod kurven. Og hun blev fejlet. Og det blev hun af spil nummer 6. Det er Christine Risager. Det er Christines første fejl. Vi får udskiftning til Sisu. Og det er Maja Mikkem, som kommer på banen. Og vi får en udskiftning til Hørsholm, skal vi se. Ja, kommer nok efter, at straffen er skudt. Ja, Michaela, som misser sin første straffe. Og Michaela misser begge sine straffe, men det er Sisu, som ender op med bolden. Der er det Hørsholm, som ender med bolden, og der er det fejl til Sisus spiller nummer 14. Der er Astrid Blauenfeldt, og det er hendes første fejl. Og vi får udskiftning til Hørsholm. Det er Rebecca Dam, som kommer på banen. Rebecca er sponsoreret af Bækgården. Hørsholm bold. Det er Sisu, som ender med bolden. Det ser ud som, det er en af spillerne, som har fået et slag i ansigtet. Det er spiller nummer 6, Maja Misching. Skal vi se, om hun er okay? Det ser ud som, hun er okay. Og vi får udskiftning hos Hørsholm. Det er Lisa Michaelsen, som kommer på banen. Eller Michaelsen. Og Clara Madsen får en pause. Sisu bold. Så var det Michaela Borg, som tog returen på et skud af Amalie Bassemann. Sisu scorer 2 point. Hør så meget bolden igen. Og igen kommer vi langt ned i skuddet, og der bliver det fejl på Hørsholm. Og det bliver Hørsholm nummer 13. Det er Lisa Michaelsen, det er hendes første fejl. En screening-fejl på hende, og det vil sige, at det er en turnover og Sisu bold. I det, der genstår knappe 12 sekunder. 10 sekunder nu. Og der får vi en fejl på Sisu på en rebound. Det er spil nummer 13, det er Caroline de Klausmann. De Klausmann, undskyld. Og det bliver 2 skud til Hørsholm, da der er holdfejl. Det igen står 3 sekunder af første periode. Og der er det Lisa Michaelsen, som skyder. Lisa scorer på sin første. Og hun scorer på sin anden. Og Lisa er sponsoreret af Cliplock Simpac. 2 sekunder tilbage af første periode. Astrid Blauenfeldt skyder en træer fra midtbanen næsten. Og misser, og vi går til pause mellem første og anden periode. Hørsholm med en føring på 19-12. Kommer vi tilbage om et par minutter igen. Jeg kan jo benytte lejligheden til at takke alle vores sponsorer. Vi kan jo starte med vores hovedsponsorer, Bækgården Team Hørsholm og Gildhøj Privathospital. Og gerne også vores partner, Hørsholm Midtpunkt, Autohørsel Hørsholm, Royal Unibrew og Strenometer, Unik Optik, WH Invest, Casablanca og Juma. Desuden er vi også sponsoreret af DCC Energi, murmester Lars Bjørnstad, Generationens Campus, House of Yoga, Sportified
og Meny Dalgaard og erhvervsejendomme.nu. Og til sidst nævner jeg Automester Hørsholm igen, CCG, Star Hørsholm, Clipblock Simpac, Vineriet, Familien Henmar, Demesa Foto, Speciallægge Peter Blyme og Cabana. Tak til alle vores sponsorer. Uden jer ville vi ikke have været her. Så er vi ved at være tilbage igen. Vi har stadigvæk et halvt minut til start af anden periode. Det var jo som vi forventede en relativt tæt periode mellem de to lokale hold. Hørsholm og Sisu. Så jeg, at det spillede periodevis rigtig godt forsvar. Skuddet kom langt, langt ned i mange anledninger. Skal vi se, om det bliver ved med at spille det hårde forsvar. Og der er det Sisu, som starter med bolden. Der får vi anden periodes første fejl. Den er på Hørsholm. Der er på Hørsholm spiller nummer 13, Lisa Michaelsen. Det er hendes anden fejl. Og det er Amalie Bessermann, som skyder to straffe for Sisu. Og hun rammer sin første straffe. Og så sin anden. Der er det Ida Lacour, der skyder lige præcis i det skud og går ud. Og Ida Lacour er sponsoreret af erhvervsejendomme.nu. Og der er der en turnover hos Sisu, og der er Hørsholm, som tager bolden. Sisu, som slår bolden ud over sidelinjen. Vi får et udskiftning til Sisu. Og det er Asta Rønsov, som kommer på banen. Hørsholm bold fra sidelinjen. Det er Sandra Winkel, som skyder. Hørsholm tager bolden igen. Sandra Winkel skyder en gang til. Bliver fejlet. Og bliver fejlet af spiller nummer 7. Det var Astrid Rønsov, som lige har kommet på banen. Det er Astrids første fejl. Og det er Sandra Winkels første straffe for i dag. Og den rammer hun. Og Sandra er sponsoreret af Generationernes Campus.
Og hun scorer sikkert på nummer 2, i det vi får udskiftning til Hørsson. Det er Josefine Thulin, som kom på banen. Og Ida Lacour får en pause. Josefine er sponsoreret af Dalgaard Supermarked. Der er det Lisa Mikaelsen, som stjæler bolden fra Sisu. Og Sandra skyder et skud, misser, Sisu tager bolden. Der er Stablauenfeldt, som skyder en træer, hun misser. Der er Sisu, som får rebounden. Og der er Caroline de Klaumann, som scorer. Elisabeth Brynår, som skyder. Hun misser. Det er Sisu, som tager bolden. Og der er det Amalie Bessemann, som får lov til at løbe hele vejen til kåden. Uhindret og score 2 point for Sisu. Stadigvæk 5 points føring til Hørsson. Så smider Hørsson bolden væk. Vi får udskiftning på begge sider. Hos Sisu er det Iben Bendix, som kommer på banen. Og hos Hørsson så er det Christine Riese, Clara Madsen og Katrine Hornemann, som kommer ind igen. Nå, det var vist ikke turnover alligevel. Det var tydeligvis en Sisu-spiller, som berørede bolden under kurven, i den blev slået væk. Skal vi lige få skuddet rettet, og den skal sættes til 10 sekunder. Det tager lige et øjeblik, så kommer den på plads. Det er så Hørsson bold med 10 sekunder på skuddet, når den bliver rettet. Og der kommer den. Hørsson bold i siden. Christine Riesager, som skyder 3 point, og den scorer hun på. Det er hans anden træer i dag. Og Christina er sponsoreret af WH Invest. Så er det næsten en turnover, men Sisu beholder bolden. Der er bolden til siden. Der er det Iben Bendix, som også kommer til kåen uden det helt store forsvar. Der er Christine Riesager, som skyder en træer efter nogle gode afleveringer fra Hørsson. Hun misser desværre, og Sisu har bolden. Taber Iben Bendix bolden, og det bliver en turnover og Hørsson for bolden. Vi får udskiftning hos Sisu. Det er kaptajn Josefine Hoppegaard, som kommer ind sammen med Katrine Minde. Og der er det Elisabeth Brynår, som løber mod kåen og bliver fejlet. Og det bliver en af spiller nummer 17, Amalie Bessemann hos Sisu. Det er hendes første fejl. Og Elisabeth scorer på sin første straffe. Elisabeth er sponsoreret af Unik Optik. Og hun scorer også på sin anden. Vi får udskiftning til Sisu. Det er Asta Blauenfeldt, som kommer på banen igen. Ja.
Og der scorer Katrine Mennes sine første 2 point for kampen. Der er Lisbeth Brynaar, som ruder bolden væk. Sisu, som ender med rebounden. Og der er det Josefine Tholin, som tager bolden fra Sisu. Og scorer 2 point på den anden side. Og Josefine Tholin er sponsoreret af Dalgaard Supermarked. Kommer Sisu langt ned i skuddet og endelig får skudt. Det gør det der. Bolden rammer ikke kogen, og det vil sige, at det er en turnover og Hørsholm bold. Og der er der også Hørsholm tager timeout, når det genstår 4 minutter og 23 sekunder af anden periode. Og Hørsholm har trukket fra lidt ekstra. Og nu en føring på 8 point. Vi så i første periode, at Hørsholm absolut havde en del turnovers. Det var i hvert fald Sisu, som scorede på flest point fra turnovers af de 2 hold. Det må man sige har vendt sig lidt her i anden periode, hvor Sisu har haft nogle turnovers, og hvor Hørsholm har klart at udnytte den fordel. Så er vi i gang igen. Der er Hørsholm bold. Ja, og igen så formår altså Sisu at slå bolden ud af Silden, når afleveringen kommer under kåen. Det forbliver dog Hørsholm bold på baseline. 12 sekunder på skuddet. Der er det Katrine Hornemann, som forsøger at drive mod kåen. Hun misser, og det bliver Sisu bold under kåen. Og der er det Asta Rønsov, som forsøger sig på en lærer. Hun misser. I gengæld så bedriver hun at skyde en 3'er. Den misser hun også på. Og igen så er det altså hårdt forsvar. De er langt nede i skuddet. Skal se, at de når og får den afsted inden skuddet lyder. Men misser på skuddet, gør Katrine Mende og hører som for bolden. Der er det Katrine Hornemann, som skyder en 3'er og rammer. Ej, det bliver 2 point. Hun rammer 2 point, gør Katrine. Og Katrine er sponsoreret af House of Yoga. Og der var det Iben Bendix, som skyder en 3'er, som hun misser. Bolden går ud over sidelinjen. Og der hører sådan en bold. I det Ida Lacour skifter ud. Nej, det gør hun ikke. Det bliver timeout. Ja, nu skal vi bare se, om de kan blive enige om, hvem som skal have timeout eller ej.
Og det er Sisu, som tager timeout. Det var lidt usikkerhed, om de faktisk ville have den eller ej. Men det ville de altså. Så nu får de timeout. Og Hørsholms føring er nu 10 point. I det genstår små 3 minutter af anden periode. Timeouten over. Vi får spillerne tilbage på banen. 2 minutter og 51 sekunder tilbage i anden periode. Så er der alle spillerne spritter af, inden de kommer på banen. Det er rigtig godt at se. Det er jo vilkårene her, for at det skal kunne spilles. Hvilket vi er glade for, at det gør. Men vi kan godt nok sige, at vi savner alle jer, der sidder derhjemme og lytter til kampen. Det er lidt tomt i hallen i disse tider. Hør så med bolden. Der bliver det hopbold. Det er Ida Lacour, som mister kontrollen, og Sisu smider sig over den. Pilen peger i Hørsholms retning, så Hørsholm beholder altså bolden. Er vi helt nede i skuddet igen? Ej, det var Christine Riesager, som skyder en træer, som hun rammer. Det er hendes tredje træer i dag, og Christina er sponsoreret af WH Invest. Og igen var det helt de sidste sekunder af skuddet, at hun skød det skud. Og der er det Sisus Asta Rønshov, som skød en træer, som hun misser. Hørsholm får rebound. I det der kunne tage bolden op. Og der er det Clara Madsen, som skærer til kurven, for bolden sender den ud igen. Se om Christine kan finde et hul, det gør hun ikke, men Elisabeth Brynner skyder en træer, den misser hun. Sisus Katrine Mende tager bolden. Det er Asta Blauenfeldt, som tager bolden op igen. Der er det Katrine Mende, som skyder. Hun misser, og Josefine Tholin tager returen for Hørsholm. Christine Riesager stormer mod kogen. Det bliver fejl, det er der, hun laver en layup. Og det bliver fejl på Sisus spil nummer 4 i den Bendix. Det er hendes tredje fejl. Udskiftning hos Hørsholm. Det er Sandra Winkel, som kommer ind. Hos Sisu er det Katrine Mende, som skifter ud. Og de får endnu en udskiftning hos Sisu. Det er Amalie Bessemann, som kommer som en udskifter for i den Bendix, som jo har tre fejl og nok må sætte sig. Og det er Christine Riesager, som skyder 2 straffe for Hørsholm. Og Christine misser sin første. Men hun rammer sin anden, og der tager Sisu endnu en timeout. I det igen står 1 minut og 24 sekunder af anden periode. Hørsholm føring med 14 point.
Så er timeouten over. Vi er klar til at tage fat på sidste halvanden minut af anden periode. Og det er Sisu-bolden under kogen. Og her kommer der lidt full court press af Hørsholm. Skal vi se, om Asta får bolden afsted. Det gør hun. Sisu klarer at bryde det pres. Og det er Livia næsten for Hørsholm, men det forbliver Sisus bold, i det der genstår 7 sekunder på skydeuret. Sisu bold til siden. Og vi er langt nede i skydeuret igen. Når de at skyde? Det gør de ikke. Og skydeuret løber ud. Det bliver turnover til Sisu. Det er et godt forsvar af Hørsholm. Hørsholm bold. Og hvad er det Sisu, som tager bolden? Hørsholm laver en turnover. Asta Blauenfeldt ud med bolden. Og der er det Hørsholm, som får den retur på et misset skud af Sisu. Det var Malie Bessermann, som lavede en layup som misset. 20 sekunder tilbage anden periode, men kun 10 sekunder tilbage på skuddet. I det Ida Lacour skyder, hun misser. Clara Madsen tager rebound, misser også Sisus bold igen. 10 sekunder tilbage af anden periode. Asta Blauenfeldt har bolden. Skyder en træer, det gør hun. Hun misser. Hørsholm får bolden. Og der er vi færdige med anden periode. Og vi går til halvlejspause. Hørsholm stadigvæk med en føring på 14 point. Og vi ses tilbage til anden halvleg og tredje periode om små 15 minutter.
Jamen, så er vi ved at ønske velkommen til anden halvleg i dette lokalopgør mellem Sisu og Hørsholm. Det var i første periode relativt tæt mellem holdene. Hørsholm trak lidt ifra i anden periode og fører nu med 14 point, som I nok kan se på jeres skærm derhjemme. Vi kan måske tage en lille smule stats, inden vi starter her om 2 minutter. Vi kan jo starte med topscorer hos Hørsholm. Det var Christine Risager. Hun havde 12 point, og Elisabeth Brynor Hansen, hun havde 8. Hos Sisu, så var det Amalie Bessemann, som var topscorer med 8 point, efterfulgt af Asta Blauenfeldt med 5. Og når vi tænker på, hvad Asta Blauenfeldt plejer at have som gennemsnit, hendes gennemsnit ligger på 14,7 point per kamp. Så Hørsholm har jo formået at holde hende lidt lavere end det, hun plejer, men Monika, hun også skal komme stærkt tilbage i anden halvleg. På turnover-siden, så havde Hørsholm 6 turnovers totalt det første halvleg, og Sisu havde 9. Så som vi talte lidt om i anden periode, så lavede Sisu lidt flere dage i anden periode. På rebound-siden, så var det Clara Madsen, som havde flest hos Hørsholm. Hun havde 7 rebounds fordelt på 5 defensive og 2 offensive. Og hos Sisu, så var det ikke overraskende, Caroline de Klaumann, hun havde også 7 rebounds fordelt med 4 på den defensive ende og 3 på den offensive ende. Som jeg har talt om tidligere, så ligger Caroline de Klaumann relativt højt oppe i ligaen, når det gælder gennemsnitlige rebounds per kamp. Hun ligger helt oppe på 7,42. Hvilket er den øvre ende af netop det statskategori. Så må vi se om Sisu kan komme efter Hørsholm, eller om Hørsholm kan beholde sin føring, eller måske også udøve den. Det bliver jo spændende at se her i anden halvleg. Vi er ved at få spillerne på banen her. Så går kampen i gang igen, og det er Sisu, som starter med bolden. Når det kommer til personlige fejl, så er vel den eneste, som er lidt problemer, hvis man kan kalde det Iben Bendix, som har 3 fejl. Ellers er det ingen hos Sisu, som har mere end en enkelt. Og hos Hørsholm, så er det Josefine Tholin med 2, og Lisa Michaelsen, som også har 2. Nu skal vi lige se her, hvad der sker. Vi er klar til at starte. Det tror jeg, vi er. Næsten. Vi skal lige have online-protokollen i gang. Der var den i gang, og der er det Sisu, som går i gang med 3. periode. Og der er det med det samme Spyridula Kazantzi, som skyder en 3'er for Sisu. Den misser hun på at høre, som tager bolden. Josefine Tholin skyder fra hjørnet, en 3'er, hun misser. Christine Risager tager rebounden. Hørsholm beholder altså bolden. Den går helt ned til Elisabeth Brynor, men der laver Asta Blauenfeldt en fejl. Laver en fejl på Hørsholm. Det vil sige, at Asta får sin anden fejl i kampen. Og Hørsholm har bolden i siden. Josefine skyder en 3'er igen. Misser en gang til. Der er det Lisa Brynor, som tager rebound og scorer 2 point. Og Lisa Brynor er sponsoreret af Unique Optik. Og der er det Amalie Bessemann, som skyder. Hun misser. Bolden går via en Sisu-spiller og Hørsholm bold. Ja.
Flot aflevering af Clara Madsen til Katrine Hornemann. Hun mister, men Clara tager rebound. Hun tager bolden ud over sidelinjen. Det må man selvfølgelig ikke. Og Sisu får bolden. Kommer der aflevering til Spyridola, da hun går gennem feltet. Det bliver hopbold. Og da Sisu starter med bolden i tredje periode, så bliver det altså hørsombold fra siden. Der er Elisabeth Bryner, som skyder en træer. Hun misser. Der bliver en rebound til Caroline de Klarmann, som blokker fint ud. Aste Blauenfeldt tager bolden op for Sisu, som hun plejer at gøre. Der er lige før, det bliver en turnover. De kæmper om bolden. Begge spillerne. Vi ser, hvad det bliver. Der bliver det hopbold. Og det vil sige, at pilen peger den anden retning denne gang. Så Sisu beholder bolden. 9 sekunder tilbage på skuddet. Sisu bold. Der er der Malie Bessermann, som løber mod koen. Hun blev fejlet af Hørsholm. Det var Hørsholms spil nummer 10, Katrine Hornemann. Det er Katrines første fejl. Og skal vi se, at Amalie er okay. Der er hun. Amalie skyder 2 straffe for Sisu. Amalie scorer på sin første. Og hun scorer på sin anden og reducerer til 14 springføring til Hørsholm. Katrine Hornemann skyder en træer. Hun misser. Asta Blauenfeldt tager retur for Sisu. Ja, og der er lige ved at næsten Hørsholm får næsten fat i bolden. Det gør det dog ikke helt. Sisu beholder den. Der er 4 sekunder tilbage på skuddet. Spyridola tager bolden. Der går skuddet ud, og Hørsholm har bolden. Clara Madsen får bolden fra Josefine Thulin midt i feltet. Hun formår ikke at score. Sisu får bolden igen. Fast break op ad banen. Og der kommer der endnu en fejl på Hørsholm. Og det er Katrine Hornemann. Ja, det er... Nej, det var ikke Katrine Hornemann. Slet ikke. Det var Christine Risager, som fik fejlen. Det er Christines anden fejl. Og det er Josefine Hoppegaard, kaptajnen hos Sisu, som kom på banen igen. Sisu bold. Og der er der Asta Jakobsen, som forsøger at score for Sisu. Det formår ikke helt. Hørsholm for bolden. Igen hårdt forsvar. Sisu, som får bolden. Asta Blauenfeldt får bolden et øjeblik. Hun mister den dog tilbage til Elisabeth Bryner, som skyder, misser. Og der er Sisu, som får bolden. Det gør det dog ikke igen. Det bliver... det var lidt frem og tilbage, det her. Ja, det ender faktisk med, at Sisu får bolden igen. Hørsholm tager timeout. Det var lidt frem og tilbage. Lidt uskoncentreret af begge hold der et øjebliks tid. Men som sagt, det er Sisu, som ender med bolden i det. Hørsholm tager timeout. Små 6 minutter tilbage af tredje periode. Og en føring på 14 point til Hørsholm.
Det er jo stadigvæk unge hold, vi har med at gøre her, men mærker det på energien, den er det jo intet at sige på. De arbejder benhårdt begge hold. Stadigvæk begge hold spiller med hårdt forsvar, ser man på skuddet. Men så bliver det også sådan nogle turnovers i ny og næ. Sådan er det. Kommer der lidt klager på musikken her i baggrunden, hører man måske? Den plejer altså at være meget skarp. Nå, timer er derovre. Sisu har bolden i siden. Der er det Malie Bessemann, som skyder. Hun misser. Clara Madsen tager rebound. Person kommer på banen. Elisabeth Brynor forsøger at lave en layup. Hun bliver blokket. Bolden går ud over gå siden, og det er stadigvæk Hørsombold, 6 sekunder tilbage på skuddet. Elisabeth stormer mod kurven, misser på sin layup for sin egen rebound, skyder igen, ingen fejl, og Sisu har bolden. Det var Josefine Hoppegaard, som tog rebound. Asta Blauenfeldt har bolden igen. Driver mod kurven og afleverer. Spirodola hos Sisu, som har bolden. Der kommer der en fejl på Hørsholm. Og den er på Elisabeth Brynor. Holder lidt for hårdt fast i Spirodola Kazantzi. Og Sisu bold. Det var tredje holdfejl til Hørsholm. 5 minutter tilbage af tredje periode. Helt nede i skuddet igen. Asta Blauenfeldt skyder, misser. Spirodola og Hørsholms Elisabeth Brynor kæmper bolden. Det bliver hopbold. Den peger i Hørsholms retning. Hørsholm bold. Og det går hårdt til den her med forsvar fra begge sider. Denne gang var det Amalie Bessemann, som får en fejl. Det er en anden fejl, og Hørsholm bold i siden. Får vi udskiftning til Sisum, den kommer for sent. Spiller i gang allerede. Katrine Hornemann driver mod kurven og scorer 2 point. Katrine er sponsoreret af House of Yoga. Asta Blauenfeldt skyder en træer for Sisu. Hun misser. Vi ser, om Hørsholm får bolden. Det gør det. Katrine Hornemann har bolden. Der bliver det begået en fejl på Sisu. Og der igen Amalie Bessemann, som får en fejl. Det er hans tredje fejl. Det bliver udskiftning på begge sider. Hos Hørsholm er det Ida Lacour, som kommer på banen. Hos Sisu er det Iben Bendix og Michaela Borg, som kom på banen. Hørsholm bold. Og det var jo et Sisus tredje holdfejl for tredje periode. Og Christine Ries får bolden under lidt svære vilkår, men formår at lægge den op med venstre hånd og scorer 2 point. Og Christine er sponsoreret af WH Invest. Hårdt forsvar igen af Ida Lacour.
afleverer til Kazantsev, som scorer 2 point for Sisu. Og der er det hopbold igen mellem Madsen og Borg, og det bliver Sisu-bold. Der var der altså en udskiftning til, til Sisu, som jeg mistede. Det var Asta Ronsov, som kom på banen igen. Jeg hører, som spiller godt forsvar. De tager bolden fra Sisu. Der kommer den fejl. I det klarer Madsen driver ned ad banen. Og den er på spiller nummer 18. Det er Michaela Borg. Det er hendes anden fejl. Det er Sisus fjerde holdfejl. Nu skal de være lidt forsigtige resten af perioden. Og hører som bold i siden. Der er det klar Madsen, som får bolden. I det, hun blev fejlt af Josefine Hoppegaard, tror jeg. Det så sådan ud. Det var bestemt Josefine. Det var femte holdfejl. Det vil sige, at Clara skal skyde 2 straffe for Hørsholm. Det var Josefines første fejl. Og som sagt, 2 straffe til Hørsholm. Og Clara er sponsoreret af BP Byg. Misser sin første straffe. Men sætter den anden. Og Hørsholm har en 17 points føring. Og der bliver det ryddet buk væk med bolden igen. Elisabeth Bryner får bolden for Hørsholm på en drive. Hun vælger at aflevere den ud igen. Der går den ind til Clara Madsen. Josefine Solin. Clara skyder, men bliver blokket. Stadigvæk Hørsholm bold. Christine Risager skyder en træer. Misser. Kazantse tager returen. Og Sisu har bolden. Og der er det Hørsholm, så får fejl. Og der er det Elisabeth Brynner, som får. Det er hans anden fejl. Vi får udskiftning på begge sider. Det er Katrin Minde fra Sisu, som kom på banen. Og det samme gør Rebecca Dam for Hørsholm. Sisu bold. Og der er det holdfejl på begge sider. Nu skal også Hørsholm passe sig. Og det er Josefine Hoppegaard, som skyder, men misser. Hørsholm har bolden. Lang aflevering til Elisabeth Bryner, som skyder en træer, som hun misser. Den er der Asta Rønsov, som ender op med. Sisu har bolden. Iben Bendik stormer ned ad banen. For afleveret. Og der er det Michaela Borg, som i meget stærk fasong skyder, eller driver mod kurven, scorer 2 point. Hørsholm får en fejl. Og det er det Rebecca Dam, som får. Det er Rebeccas første fejl. Vi får udskiftning til Hørsholm. Det er Sandra Winkel, som kom på banen. Sandra er sponsoreret af Generationernes Campus. Og det er Michaela Borg, som skyder 2 straffer for Sisu. Eller en straffe var det selvfølgelig. Hun scorede jo på sin layup. Hun mister desværre den straffe og Hørsholm har bolden. Og der er det turnover hos Hørsholm. Sisu har bolden, stormer op ad banen. Det er Borg, som igen så laver en layup. Hun får ikke fejl denne gang. Hørsholm får bolden i stedet. Afleverer til Christine Risager,
Nej, undskyld. Ida Lacour, som blev fejlet. Det er der, hun tager en... Det er, hun forsøger at lave en layup. Og hun blev fejlet af Iben Bendix. Det er Ibens fjerde fejl, så nu skal hun virkelig være forsigtig. Og det er Ida Lacour, som får lov til at skyde to straffe for Hørsund. Ida sætter sin første straffe. Ida er sponsoreret af erhvervsejendomme.nu. Og hun sætter også sin anden straffe. Så kommer det udskiftning til Sisu. Det er Asta Blauenfeldt, som kom på banen igen. Så kommer det udskiftning også hos Hørsund. Og det er Lisa Michaelsen, som kom på banen. Og så kommer der en fejl på Ida Lacour, som slår Asta Blauenfeldt på hånden. Og det vil sige, at det bliver to skud til Asta Blauenfeldt. Det er Ida Lacours første fejl. Asta misser sin første. Og det genstår 35 sekunder af tredje periode. Asta scorer sin anden. Og Hørsunds føring er reduceret til 16 point. Og det genstår et halvt minut af tredje periode. Der er det 2 sekunder tilbage. I det Asta Blauenfeldt slår bolden ud over sidelinjen. Der stadigvæk høres om bolden, men kun 2 sekunder tilbage. Skal vi se, om de kan sætte noget fornuftigt op her på indkastsituationen. Rebecca Dam, som har bolden. Der er det Sandra Winkel, som får bolden. Men der går tiden ud, og det er turnover. Igen meget godt forsvar til Sisu. Et eller andet, som bliver påpeget af Sisus træner Efeni. Jeg tror, det har noget med kampklokken at gøre. Den løber lidt mere, end den skal måske. 9 sekunder skal være på kampuret, i det vi får en udskiftning hos Sisu. Det er Malie Bessermann, som kommer på banen. Sisu har altså 9 sekunder til at gøre godt med. Og vi ser, hvad de kan klare på de 9 sekunder. Skal høre som være forsigtig, så ikke de fejler, for det er jo en holdfejlsituation. Der kommer bolden til Asta Blauenfeldt, og der kommer det Søren med en fejl til Hørsund. Der er Ida Lacour, som får fejlen. Og det vil sige, at det bliver 2 straffe til Asta Blauenfeldt. 2 straffe. 8 sekunder tilbage af tredje periode. Asta sætter sin første straffe. Misser sin anden. Det er Lisa, som tager returen. 6 sekunder tilbage på skuddet. Og på kampuret skal vi se. Der skydes det. Det bliver ikke dømt nogen fejl. Og vi går til pause med 15 points føring til Hørsund. Når vi går ind i fjerde og sidste periode. Jeg tænker, vi benytter lejligheden til at takke alle vores sponsorer. Vi kan starte med vores hovedsponsorer. Det er Bækgården Team Hørsund i Gildhøj Privathospital. Så har vi vores partner, Hørsund Midtpunkt, Autohuse Hørsund, Royal Unibrew, Strenometer, Unik Optik, WHO Invest, Casablanca og Juma. Vi har også DCC Energi, Murmeste Lars Bjørnstad, Generationens Campus og House of Yoga, Sportify med nye Dalgaard, erhvervsejendomme.nu, Automester Hørsund, CCG, Stark Hørsund, Kliplok Simpac, Binderiet, Familien Hanmar, Demesa Foto, Speciallægger Peter Blyme og Cabana. Så vi tusind tak til alle vores sponsorer. Ja, så kan vi kigge lidt på statistikken igen. Det er nu stadigvæk Christine, som fører i scoringstatistikken hos Hørsholm. Hun har 14 point. Tæt efterfulgt af Elisabeth Brynår med 10 point. Og hos Sisu, så er det Amalie Bessermann. Og som fører scoringstatistikken med 10 point.
Anke Blauenfeldt med 7. På turnover-siden er det nu sådan, at Hørsholm har lavet 10 turnovers, og Sisu har lavet 14, så er det kommet et par flere på begge sider. Og i rebound-statistikken er det stadigvæk Clara Madsen. Og Caroline de Klaumann, der fører henholdsvis med 13 og med 13 og 9 rebounds for Clara og Caroline de Klaumann. Og vi er i gang med tredje periode. Hør som er bolden. Så Sisu kommer ud med benhårdt forsvar med det samme. Og de snapper bolden. Det bliver turnover for Hørsholm. Sisu har bolden. Det er Katrine Mennes, som skyder. Hun får faktisk sin egen rebound, men taber bolden og Hørsholm får bolden igen. Hørsholm forsøger at sætte Nova op. Kommer dybt ned i skuddet en gang til. 4 sekunder tilbage på skuddet. Sandra Winkel skyder. Og scorer! Fint 2 point af Sandra Winkel, som er sponsoreret af Generationernes Campus. Men igen dybt ind i skuddet. Der er det Sisu, som skyder en 3'er. Der er det Michaela Borg, som gør. Hun misser. Rebound af Sisu. Der kommer en ny 3'er. Denne gang er Astrid Rønsov. Så er det Hørsholm, så får rebound. Så bliver det begået en måske lidt dum fejl af Josefine Hoppegaard. Hun snitter Lisa Mikkelsen og får en fejl. Første holdfejl og Josefines anden fejl. Hørsholm har bolden. Og der er det igen en turnover hos Hørsholm. Asta Blauenfeldt får bolden, og det bliver faktisk begået en fejl af Katrine Hornemann samtidig. Det er Katrines anden fejl. Første holdfejl for Hørsholm og Sisus bold. Ny turnover altså. Katrine Mennes, som har bolden, og så bliver det skudt. Og det er det Josefine Hoppegaard, kaptajnen, Sisus kaptajn, der gør. Scorer 2 point. Ida Lacour drager til kurven. Misser. Astrid Blauenfeldt tager returen for Sisus. Stormer ned ad banen. På et fast break. Og får trukket en fejl hos Sandra Winkel. Altså Sandra Winkel, som får fejlen. Det er Sandras første fejl, anden holdfejl for Hørsholm. For en udskiftning til Hørsholm. Der er det Elisabeth Brynner, som kommer på banen. Ida Lacour får en pause. Hørsholm boldesiden. Nej, undskyld, Sisu boldesiden selvfølgelig. Asta Blauenfeldt forsøger at drive mod kurven, bliver blokket, og Hørsholm har bolden. Kommer der banen på et fast break, men de sætter det op. Er der Rebecca Damme, som skyder en træer, misser. Asta Blauenfeldt har bolden igen, og hun var lige ved at tabe bolden der. Men beholder den. Og der er det Michaela Borg, som får bolden helt ned ved kurven. Og får blive fejlet. Det bliver hun af Rebecca Damme. Mens hun skyder. Vi får udskiftning til Hørsholm, der er Josefine Tholin, som kom på banen. Og Michaela Borg får lov til at skyde 2 straffe for Sisu. Michaela misser sin første straffe. Men sætter sin anden. Fjorten points føring til Hørsholm. Hørsholm forsøger at finde en åben spiller inde ved kurven. Det kan de ikke klare. Og Elisabeth Brynner taber bolden, i det hun stormer ind mod kurven.
Asta Blauenfeldt havde en fast break, men formåede ikke at få udveksling på den. Men det får til gengæld Asta Rønskov, som scorer på en layup. Og Sisu reducerer føring ytterligere. Det er nu 12 points føring til Hørsholm. Der er 14 ved start af perioden. Sandra Winkel drejer mod kurven. Formår ikke at score. Asta Blauenfeldt har endnu en rebound. Afleverer til sin medspiller ved Josefine Håbegaard, som misser på layup. Det var heldigt for Hørsholm. Hørsholm kom tilbage igen. Elisabeth Bryner har bolden. Lige ved... der laver Michaela Borg en... tager bolden fra Hørsholm. Desværre så scorer ikke Josefine Håbegaard. I stedet får hun en fejl. Hørsholm får bolden. Der var det lige ved, at Sisu igen kunne reducere på føring. På Hørsholms føring. Vi får udskiftning til... Nej, det gør vi ikke. Vi får en timeout til Hørsholm. Og det er 12 points føring til Sisu. Man siger, at Sisu virkelig har sat tryk op på Hørsholm her. Spiller hårdt forsvar, og som fører til, at Hørsholm laver flere turnovers her i fjerde og sidste periode. Det var altså Josefines tredje fejl. Begge hold har to holdfejl. Så ikke en helt stor fare endnu. 6 sekunder faktisk tilbage af fjerde og sidste periode. 12 points føring for Hørsholm, så den er blevet reduceret betragteligt. Hørsholm har jo været oppe på en 18 points føring. Det har de så ikke længere. Så er timeout over. Det er Hørsholm bold. Det var som sagt en fejl på Sisu, Josefine Håbegaard. Så er Hørsholms bold på baseline. Elisabeth Brynår, som fører bolden op for Hørsholm. Sisu møder langt op. Spiller hårdt forsvar. Der er det Katrine Hornemann, som er bolden skyder en træer. Misser. Hørsholm tager dog returen. Den er Elisabeth Brynår, som har. Hun tager ind mod kåen, klarer massen, tænker på skyde, afleverer stedet ud. 8 sekunder tilbage på skuddet. Katrine får bolden, når det er 4 sekunder tilbage og laver en turnover. Arlovæng direkte i de hænderne på Asta Blauenfeldt. Sisu har bolden. Asta Blauenfeldt skyder en træer, som hun rammer. Dermed er Hørsholms føring kun sølle 11 point. Og det er det selvfølgelig ikke. Det er 9 point. 9 points føring til Hørsholm. 5 minutter tilbage af tredje periode. Asta Blauenfeldt laver en fejl. Det er hans tredje fejl. Ikke den helt store fejl endnu. Tredje holdfejl. Det var Astas tredje fejl, som sagt, og tredje holdfejl. Hørsholm har bolden. Bolden ud til Elisabeth. Josefine får bolden skyder en træer, som hun misser. Clara Madsen forsøger at få fat i bolden. Det gør hun. Og det bliver hopbold mellem Sisu og Hørsholm. Og pilen peger i Sisus retning, så det bliver Sisus bold. Sisu bold. Til Elisabeth møder langt op på banen på Michaela. Michaela stopper mod kåren, forsøger at lave en layup og får trukket en fejl. Det bliver to skud til Michaela Borg, og det er Katrine Hornemann, som får fejlen. Det er hendes tredje fejl. To skud til Michaela Borg. Scorer på sin første. Og hun scorer på sin anden, og dermed er det kun 7 points føring til Hørsholm.
Sisu har virkelig fundet gejsten her i fjerde og sidste periode. Nu skal vi se, om Hørsholm kan få roen tilbage. De har i hvert fald brug for en scoring nu. Christine Risa taber bolden. Det bliver turnover til Hørsholm og timeout. Jesper Kone tager timeout. Det er jo ganske naturligt. Vi ser, at Sisu har reduceret Hørsholms føring til 7 point. 7 point, når det genstår 4,5 minut af fjerde og sidste periode. Det var en kamp, som virkelig begyndte at blive spændende igen det her. Vi har jo set denne udvikling før, hvor Hørsholm har haft en pæn føring, men så har Sisu sat trykker op i sidste periode. Og har tidligere formået at holde Hørsholm til ganske få point i fjerde periode. Skal vi se, om Hørsholm kan finde roen. De har i hvert fald brug for en scoring. Men først og fremmest skal de få et stop. Det er Sisus bold under kurven. Så Hørsholm skal virkelig have skruet sit forsvar op i fuld tempo. Hørsholm har desuden 4 holdfejl, det vil sige, at det er 5. holdfejl næste gang. Det vil sige, at Sisu skyder straffe næste gang, Hørsholm laver en fejl. Det skal de også huske, Sisu har kun 3 holdfejl. Men som sagt, Sisu bold. Og Hørsholm skal skrue sit bedste forsvar på. 4,5 minut er fjerde og sidste periode. Og det er Amalie Bessemann, som skyder. Hun misser, og det er næsten turnover til for Hørsholm igen, men de beholder bolden. Nu skal de have roen. 14 sekunder tilbage på skudure. De afleverer bolden på toppen. Josefine finder Christine Risager. Clara Madsen har bolden, afleverer til Josefine. Som afleverer til Clara. Fin aflevering. Og det bliver afblæst for skridt hos Clara. Det var synd. Det var ellers en åben position til Kåen. Ny turnover til Hørsholm og Sisu bold. Mikaela Borg, som skyder en træer, som hun rammer. Sisu rammer altså en træer. Det er kun 4 points føring til Hørsholm. De skal altså have scoret snart. Hvis ikke vil Sisu få endnu mere varme i kampen her. Elisabeth Bryner, som har bolden, forsøger at komme fri. Josefine Thulin skyder og rammer en træer. Josefine Thulin skyder og rammer en træer. En sort trængt træer. Josefine Thulin er sponsoreret af Dalgaard Supermarked. Det er Mikaela Borg, som skyder en træer for Sisu. Den misser, og det bliver Hørsholm bold. Det er altså 7 points føring til Hørsholm. 3 minutter tilbage af fjerde og sidste periode. Hørsholm har bolden. Elisabeth Bryner, som ser efter nu og afleverer til. Christine Risa har bolden. Nej, det er Josefine Thulin selvfølgelig. Afleverer ind til Clara Madsen, som får afleveret. Nej, det bliver en turnover. Mikaela Borg tager bolden, og det er Christine Risager, som laver en fejl. Det er hendes tredje fejl. Det er holdfejl. Det vil sige, at Sisu vil lov til at skyde 2 straffe. Det er det Mikaela Borg, der gør. Det er så Christines tredje fejl. Mikaela Borg skyder straffe for Sisu. Og den misser hun. Ja, man ikke der er lidt nerver på lige nu. Men hun scorer sin anden. 6 points føring til Hørsholm. Ja,
Katrine Hornemann, som får bolden. Skal være forsigtig, så ikke hun laver en turnover. Det er Elisabeth Bryner, som har bolden. Der får hun afleveret til Katrine Hornemann. Josefine Tholin har bolden. Afleverer til Christine Risager, som næsten taber bolden. 5 sekunder tilbage. Josefine Tholin skyder en træer, misser. Hørsholm formår ikke at tage retur. Det er det Michaela Borg, der gør. Har godt nok lavet mange gode plays for Sisu her den sidste periode. Hun har fremdeles bolden. Forsøger at finde sin medspiller. Gør hun der. Det er Katrine Mæner, som har bolden for Sisu. 8 sekunder tilbage på skuddet. Kan hun finde nogen afleverer til? Der er Katrine med Michaela Borg, som har bolden. Ingen afleverer til. Hun skyder i stedet. Og hun rammer. Hun rammer en helt vild tur. Så er det 4 points føring til Hørsholm. Og hvad til Josefine Tholin. Josefine Tholin. Katrine Hornemann for bolden. Leder også efter nogen afleverer til. Sisu spiller benhårde forsvar. Stresser Hørsholm helt vildt meget. Der skyder Elisabeth Bryner en træer, som hun rammer! Elisabeth Bryner rammer en træer. Og Elisabeth er sponsoreret af Unique Optik. 1,5 minut tilbage. 6 points føring. Nej, undskyld, 4 points føring. Nej, der må være en fejl. Skal der være flere point på tavlen, tror jeg. Der kom den. Det er så 7 points føring igen til Hørsholm. Og de tager bolden. Det er Sisu forsøger at score. Det formår de ikke. Hørsholm har bolden. Skal de op ad banen? Katrine Hornemann har bolden. Afleverer til Elisabeth Brynår. 10 sekunder tilbage på skuddet. 7 pointsføring til Hørsholm. Der er det Elisabeth Brynår, som skyder en træ igen, som hun misser. Men der bliver det taget en retur. Det er Katrine Hornemann, som tager retur. Og hun blev fejlet i det, hun skyder. Det tror jeg var Asta Blauenfeldt, som lavede den fejl. Ja, det er 14, der er Asta Blauenfeldt, som lavede fejl. Det skulle hun selvfølgelig lave. Det var en helt åben kurve for Katrine Hornemann. Og der er Katrine, som får lov til at skyde 2 straffe. Sisu lavede en udskiftning, der Iben Bendix, som kom på banen. Katrine skyder 2 straffe for Hørsholm. Lave sin første. Dermed er Hørsholms føring oppe på 8 point. Det igen står 53 sekunder tilbage i kampen. Katrine skyder igen. Og rammer sin anden. Det var 2 sort tiltrængte straffer af Hørsholm. Føringen er tilbage på 9 point. Og Sisu tager timeout. Ja, det er meget, meget spændende det her i de sidste minutter af kampen. Meget spændende. Sige, det var nogle fantastiske træer, som blev scoret der helt på slutningen af både Josefine og Elisabeth. Så ser vi også det her gode forsvar på begge sider. Gør, at de klarer at presse sine modspillere til nogle turnovers, som bliver helt kritiske her i de afsluttende perioder af kampen. Som slet ikke er over. Man kan sagtens score 9 point på 53 sekunder. Det har vi set flere gange før. Hørsholm skal bare holde hovedet koldt, spille godt forsvar. Og Sisu skal selvfølgelig se efter en åben træer. De har jo flere hold på holdet, som kan score de træer. Og Asta og Mikala har bevist det før, blandt andet. Tænker jeg, Sisus coach Feni har et set play, hun kører her i de sidste sekunder. Det er i hvert fald Asta Blauenfeldt, som tager bolden ud for Sisu på toppen. Afleverer til Iben Bendix, forsøger at finde et åbent skud. Afleverer tilbage til Asta Blauenfeldt, som selvfølgelig ser efter en træer. Den får næsten åben der. Der er Iben Bendix i stedet, som skyder en træer. Rammer næsten. De kæmper med returen. Den er det Sisu, som tager. Asta Blauenfeldt har bolden igen på toppen. Ser efter en åben medspiller. Find hun der. Det er kaptajnen Jakobsen, som skyder og misser. Og bolden går ud over sidelinjen. Og det bliver igen Sisu bold. Der er så en hørsomspiller, som berører bolden. Og Sisu tager timeout. I det genstår lille halvt minut, 28 og et halvt sekund tilbage på kampure.
stadigvæk 9 points føring til til Hørsholm. Og i det ved at færdig med kampen, så vil Mads køre lidt live interviews, så husk at blive hængende efter kampen. Aha, der kommer en ny stream, siger Mads. En ny stream med lidt, med lidt live interviews af nøglespillere efter kampen. Så følg med på det. Det kommer lige i det, kampen er færdig. Men stadigvæk et lille halvt minut tilbage. Så lad os se, om Hørsholm kan holde på føringen, spille godt forsvar, som de har gjort her de sidste, i hvert fald de sidste par minutter. Godt nok være den spændende kamp her i fjerde og sidste periode. Det er jo altid sjovt. Man må jo sige, at Sisus forsvar har været rigtig, rigtig hårdt, rigtig godt i lange perioder af kampen. Og specielt her i fjerde og sidste periode. Og det er så Sisu-bold, 14 sekunder tilbage på skuduret. Eller ja, skuduret, halvt minut tilbage af kampuret. Et lille halvt minut i hvert fald. Astrid Blaufeldt tager bolden ud. Der får hun afleveret til Mikael Borg, som driver hårdt mod kurven og scorer 2 point. Og der laver Sisu selvfølgelig en fejl. Det gør det med vilje, så Hørsholm kommer på straffelinjen. Hvem var det, som fik den fejl? Jamen, det var Amelie Bessermann, som fik sin fjerde fejl. Det er Elisabeth Brynår, som skal skyde 2 straffe for Hørsholm. Og hun scorer på sin første straffe, gør Elisabeth Brynår. Det betyder, at der er 8 points føring for Hørsholm. Et skud tilbage af sine straffer. Og hun scorer på den anden, og så gør hun rigtig, rigtig godt. Elisabeth Brynner, som er sponsoreret af Unik Optik. Sisu har bolden igen. Astrid Blauenfeldt finder Mikael Borg, som skyder, misser. Hørsholm tager bolden. 12 sekunder tilbage på kampuret. Der får vi endnu en fejl på Sisu. Den er på Mikael Borg. Det er hans tredje fejl. Det er... Er det Katrine Risager, som skal skyde 2 straffer for Hørsholm? Og hvis hun scorer på de, så er vel kampen mere eller mindre over. Det er den nok allerede. Der er kun 10 sekunder tilbage på kampuret. Ja, Christina Kold, hun sætter den første straffe. Christine Risager er sponsoreret af WH Invest. Og sætter også den anden straffe, bare som for sikkerheds skyld. Hørsholm har sådan en 10-pointsføring, 10 sekunder tilbage af kampen. Sisu har bolden, Mikael Borg skyder en 3'er. Skal hun ramme den? Det gør hun ikke. Klar Madsen tager retur for Hørsholm. Hørsholm har bolden, og der er kampen færdig. Ja, så blev den sejr til Hørsholm. Tak for, at I kiggede med. Jeg giver mikrofonen videre til Mads. Tak for i dag.